Det er meget sjove og kreative, anderledes og underlige og sådan noget, men at det er sådan, du ved, klovne personlighed og den der sådan lidt halv rebelske stil der. Jamen, det er fordi, det er det, der hedder kompensation, hvad de siger. Det vil sige, smukke mennesker er som regel ret kedelige. Vi andre, vi er nødt til at gøre alle mulige slå kolbøtter for at få opmærksomhed og tiltrække hinanden og så videre, ikke? Er primært det modsatte køn. Hvis du er smuk, jamen det. Så får du tingene foræret på et sølvfad, og så behøver du sådan set overhovedet ikke forestille dig noget som helst mere. Men forestil dig at være sammen med sådan en eller anden perfekt person, der bare sidder og nipper til noget salat. Ah, og de tror, de er så selvoptaget og stiller sig. Du kan godt komme i nærheden af dem, for de ved godt, hvad de er værd, ikke? Dig og mig, du. Skål i skuret, du. Hold kæft, vi har det skide sjovt sammen, mand. For at kalde de smukke, mand. Jeg har kræfter med skideskæg, mand. Hold kæft, mand. Her forleden dag. Ved du hvad? Ja, det er det, jeg mener. Ud med dem. Det er så bare så kedeligt. Lad dem sidde der og være smukke for sig selv, ikke? Og os andre, du. Vi har kræftet og rødme der. En fest nede på tredje dæk, du. Hold da kæft. Skål i skuret, du. Lad dem kede sig ihjel. Ha! Nede mellem de andre, du. Også de andre ikke må lege med, mand. Du er sgu altid så skide. Jeg kan ikke rigtig snakke om.